Goddag og velkommen til EUTalk Multiplayer Endgame sammen med Razer, som kører lige foran mig. Og nu er vi på vej ud af byen her. Hav, jeg fik åbenbart ikke lige mine 3 døgn på. Sådan der. Så får vi lige traileren på. Jeg fik ikke lige... Så kører vi igen. Jeg har åbenbart ikke lige fået traileren på. Hov, der er rødt lys her. Og ja, han lægger meget over mig. Og vi må heller lige bremse her. Det er stoppet. Jeg holder for et lys. Det er i hvert fald ikke mig. Jeg kører ind i en hotel. Det gør jeg også. Jeg er rigtig god til at irritere dem. Ja. Og så bremser vi. Fordi nu skal vi kun køre 40 her.
Kom nu. Nu venter du lige på mig. Jeg skal til at dreje fra igen, hvor jeg drejede det samme sted igen. Fordi det er forbindelsen. Ja, det skete også for mig. Det var også det, der skete for mig før, da jeg tog vognen. Ej, hvor det for ved at få pipe det her, mand. Ja, det er mit spil, eller det her, der fucker op for mig. Okay. Nå, jeg skal lige holde stille her og vente på min ven her. Men hvis I kan høre dem, der snakker, så er det Razer, der snakker. Og så er det Danny Boy, der snakker. Og mange tusind tak, fordi alle jer, der både har set min Eurotruck og de 2 første videoer, jeg har lagt ud. Tak skal I have, dem der har set det. Tak. Bare bliv ved med, det vil være dejligt, at I går ind og subscriber den og liker den og det hele. Og nu fucker mit spil så op igen. Eller det der, nu fucker det lige op igen for mig. Og vil så lige se, hvor vi havner hen. Nu havner vi ved en tank. Jeg kan godt lide, at vi kommer længere. Hvor langt ryger vi fremad? Ryger vi fremad eller tilbage? Ja, okay, vi rykker fremad. Mm. Ja.
Hvad... Hvor langt er du? Ej, for helvede, nu kommer det samme igen for mig. What the fuck? Jeg kan godt lide, så jeg blev ved med at spawn, mand. Hold nu kæft, mand. Ja. Yes. Nå, nu kører jeg lige igen her, folkens. Jeg holder ved en tank, og jeg har altså rigeligt med benzin på. Hvad? Kan vi snart komme videre? Super. Au, for helvede. Au. Det gjorde altså afs, det der. Ja, det ved jeg ikke. Nå, jeg fik 1% skade, mine venner. Han kom lige pludselig frem, jeg ikke lige havde forberedt. Fordi at min lastbil, den var selv spawnet hen til tanken. Så... Se her, mine venner på YouTube, jeg driller op. Se nu, han spadet ind. Se, han er spadet ind nu. Så, nu er han spadet ind. Vi lukker for ham. Nej, nu skete det for mig. Jeg kan ikke gøre for det... Fanden langt det så hen.
Der kommer der så lige en anden. Ja, ja, rolig. Du kan bare køre forbi. Kør! Nå, men så bliver jeg nødt til at køre, for jeg har en lastbilchauffør. Wow, shit. Nå, jeg ved ikke lige, hvad der skete for ham. Ej, lad være. Der var faktisk en lastbil bag ved os. Men seriøst. Jeg tror, at alle i spillet her de crasher lige nu. Jeg ved ikke, hvad der sker i YouTube. Det er fucking det der med vognene der er alt, der crasher lige nu. Nå, jeg prøver lige at se, hvor fuck vi er henne. Okay. Jeg er længere fremme end dig nu. Ja. Fordi jeg er langt væk fra tanken af. Og der er 1 time og 5 minutter til jeg er der. Der kom ham den anden. Ja, så er du også bag ved mig. For helvede. Jeg er bag ved dig. Jo. Nej, for helvede, det er spil, mand. Nu skete det for mig igen. Det er ikke lige sådan, du venter på mig. Hmm. Hvorfor?
Jeg skulle altså dreje lidt skarpt der. Så valgte den så holdt op med at stresse mig. Så, mine damer og herrer, så lykkedes det endelig med at komme af med vognen. Og nu fucker det ikke op for mig igen, vel? Det fucker lige for mig. Hov. Vi sidder lige lidt fast her. Må lige rette den op, sådan. Sådan der. Så. Vi prøver det igen.
Så prøver vi lige her igen, og prøver at bakke vognen til igen. Ej, ved du hvad, venner? Det her, det er godt nok stressende at sidde og se på. Nå, venner, deres ting derinde, det crashede så mange gange, at det begyndte at annullere det. Så ja, jeg kan ikke rigtig gøre noget, men nu skulle den gerne være sat på plads, men jeg ved det ikke. Men det blev ved med at annullere. Så husk at like min YouTuber og alt det der. Men vi snakkes. Hej!